Fenerbahce røg ud af Europa League forleden. Nu gælder det så ligakamp mod, nu skal jeg undskylde for de tyrker, der har mere forstand på det end mig. Gaziantepspor blev vi enige om, vi nok skal udtale. Ja, det lyder flot. Jeg tror, vi vil være der. Vi vil være der. Ja. Det håber jeg, at vi fik sagt. Korrekt nok, men i hvert fald, altså Fenerbahce er også nu tilbage i ligaen, og så kan rette fokus mod den. Og det kan de vel så godt gøre mod modstanderen, så de plejer det meget godt med. Ja, altså, det skal lige siges, Fenerbahce har brug for 3 point her. Ja. De er 10 point efter Besiktas. Hvis du ser på de indbyrdes opgør, så har Fenerbahce vundet 9 ud af de seneste 10 opgør. 6 af de 9 opgør har de rent faktisk vundet med 2 eller derover. Og derfor spiller jeg Fenerbahce minus 1 Asian Handicap til en odds 2,02. Så pengene retur, hvis det kun bliver til 1. Hvis det kun bliver 0 penge retur, ja. Den er jeg helt med på. De er lige slået ud af Europa League. De klarer sig for deres begreber meget skidt i ligaen. Det er simpelthen på tide, at de leverer varen. En sikker sejr. Ja, de skal med. Måske kan de ikke nå helt op og kæmpe med mesterskabet, men de vil i hvert fald gerne op og spille nogle af de her Champions League-pladser. Ja. Det er, hvad jeg håber med på den her. Så spiller jeg bare det rene total, der ikke så godt betalt som jeres, men jeg tror bare, vi får en sejr til Simon Kjær og kompagni.